Det er med andet dejligt, at det er jul, det er det. Så følger jeg med i den lystige julekalender på Facebook. Og så for at komme rigtig i julestemning, så tager jeg lige noget sokkeøl. Altså, det der fra Pladerball Bryghus. Det smager eddermame godt, det gør det. Hej hej.